5, 6, 7. 1, 2. Så starter vi med servilo. Halv omgang rundt. Walser til damen til åben. 3. En shuffler med det samme. Fleksibler. 1, 2, 3. Byt hånd. Højre til højre. Damen ind foran. 5, 6, 7. Og rundt. Op på skulderen. Tyndbid venstre. Og venstre op på herrens skulder. Højre. 5, 6, 7. Okay, så det er det, vi har lært i dag. Men nu tager det hele. Ja. Jeg synes, jeg gør det. Det er det. Så vil du. 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. En walser til damen. En shuffler. Fleksibler. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Byt hånd. Damen ind foran. 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. Venstre til venstre. Fleksibler. En shuffler. Hook turn. Og en slags der går huslignende. Så jeg tror, vi tager den der til.